Hej alle sammen, Axel er også kendt som Den Danskeren, og velkommen tilbage i Battlefield V. I denne omgang, der spiller jeg sammen med Kazoo, vi spiller Rush på Narvik. Jeg løber som medic, og jeg løber med Thompson maskinpistolen med det opgraderede magasin med 50 skud i. Jeg håber, I vil nyde gameplayet. Jeg synes selv, det er rigtig fedt. Husk at give en like, hvis I gør. Nyd det! Jeg plejer at rykke højre side her, det plejer at være ret godt. Og så er der et hus, man ligesom skal over på at tage. Get going, soldiers! Get going, soldiers! Kan jeg se det røde hus derovre? Huset bag, det plejer fjenden at sætte sig i. Ja. Jeg plejer tilbage bare at komme helt ned ved venstre. Hvis det... Nå, jeg kan tage af. Ja, lad os prøve det. Jeg ved sikkert nogen her. Der ligger en sniper på banken. Du kan se lige der. Ja, du kigger. Jeg kan ikke se ham. Nå. Hvor er du henne? Er du død? Åh, oh, fuck. Jeg skulle komme og redde dig. Okay, lad os presse. Lobbing grenade! Åh, oh, der er mange på punktet, mand! Ah, jeg er død. Der var ellers en, der havde sat på. Prøver vi igen her. Jeg har hørt nogen løb lige herovre. Sæt bombe på A. Vi har lavet en dobbelt arm. Det er det samme som at sige, at man har vundet den område. Plejer det i hvert fald at være. Det er sgu da lidt FPS drop i den her. Den går de dag. Why? Why are you doing this to me, game? Nej, jeg synes, at han så selv skal hjælpe der. Hvad er så der? Ja, så skal vi jo bare sidde. Det gik sgu da meget godt, kan se. Ja, det er lidt mærkeligt, at vi skal fatte ham, men vi kan ikke løbe ud til ham. Ja. Ja, det virker da lidt bugget, det her. Ja, det er ret. Det var det også sidst, ja. Hvis jeg er altid lige med den map. Ja, for... Men der... Der er der jo lidt tilbage. Hvad gør man så? Hov! Nu vil tjekke, skal vi presse? Nu er der bare en masse smoke, noget. Ja, folk er blevet sindssygt gode til at bruge smoke i det her spil, synes jeg. Ja. Er du til død? Jeg kommer, dude! Og der kommer en masse andre også. Okay. Lad os prøve at presse mod A. Jeg ved ikke, hvor de er, guys. Folk døde bare hele vejen udenom mig der. Åh, oh, fuck, fuck, åh, oh, åh. Oh. Åh, oh, jeg skal også lige... Jeg er kommet i min totale reload habit her, hvor jeg bare reloader med det samme. Det kan altså godt være lidt farligt. Au. Der.
på en teammate. Kan jeg ind i nogle hus her nu? Ja! Everything is exploding! Hvad siger du, Kazu? Vi kan godt tage endnu. Ja, vi har sat på A, vi har sat på A. Alle er døde uden om mig. Jeg er lidt bange her. Og jeg kan høre nogen bag mig. Og det var en fjende, han blev lige forbi mig. Have this first aid! Have this first aid! Oh, vi ruller bare over dem lige nu her. Ej, helt ærligt. Det er lidt irriterende, når jeg sidder under hus. Og bare får en lille sten, og jeg kan ikke nå at hive mig. Nej, jeg ved ikke, hvor mange af dem der. Nu mangler bare ammo. Der skulle være noget ammo herovre. Jeg løber rundt og laver parkour på ting, der ikke er her. Hvad er det der? Er du klar, Kassi? Jeg har faktisk... Jeg kan lave smoke artillery. Det er måske meget fedt. Til lige at få os... Sådan der. Nu kommer det. Er du klar? Jeg elsker de nye der. Så kan vi bare rykke frem her, hva'? Perfecto. Perfekt, du gigante! Ja, ja! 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 Vi er bare ingen ender. Åh! Jeg er blevet vildt god, glad for Tommy Gunnen efterhånden. Ja, jeg bruger den også lige nu. Jeg har sat den til det der 900 battlefire. Og jeg har løbet rundt med drummagget der, og så har jeg bare gjort, at den er så præcis som muligt på længere afstand. Det er så også ret godt. Okay, jeg er faktisk ind i huset her. Fik lidt. Tre der, og så en med en mil. Der. Det er grat herinde lige nu. Ung på. Den er rigtig god med den der ekstra. Jeg tænkte bare, jeg prøver også en mate drum mag, men jeg tænkte, det skal jeg prøve. Jamen, det, den er, du kan jo, så laver du den også bare total hipfire, så kan du bare nakke alle i close quarter, ikke? Så det er på den måde, det er jo det, der så er trade-offen. Ja, du så ikke har 50 skud. Der er ammo der. Okay, skal vi lige se, om vi kan sætte på bombe på nu her. Please, ikke se mig. Jeg står bare lige her. Midt i det hele, og ingen ser mig. Fint nok. Løb! Det er ammo. Den sad, mand. Jeg så var ude ret god med Thompson på længere afstanden. Den kan altså virkelig gøre noget, hvis man lige tager sig lidt sammen og styrer den der recoil der. Ja. Nå, lad. Ja, det er altså sådan helt op på medium rækkevidde kan du være ret præcis med den. Især når jeg har bare mainet den de sidste halvanden uge eller sådan noget. Så alt battlefield jeg har spillet har jeg bare løbet med den. Jeg prøver at unlock en ting nemlig. Nej. Jeg kan lige få om der er en baler. Baler. Ej, det fik jeg med. Er du i død eller hvad? Jeg er blevet død af, men nu er jeg lige igen. Okay. Jeg var på vej for at finde dig. Han løb rundt med shotgun, så det var ret heldigt det der. Okay, jeg skal bare have puttet på her. Det er en ting jeg har fundet ud af, man kan ligge hernede, ikke? Og så kan man stadig tage punkter. Okay. Du bare ligge her. Og det gjorde jeg med, at jeg bare satte det, og de kunne ikke forstå, fordi jeg er bare... Jeg kravler op på tynden heroppe. Det er et dårligt sted, tror jeg. Det var et rigtig dårligt sted. Ja, så er det sidste punkt, vi skal tage her. Ja. Og der er et talleri, løb!
Jeg løber helt venstre, hvis du er frisk. Det gør jeg. Jeg ved ikke, om vi er. Artilleriet, det får vi nok ikke råd til. Det kunne da så godt nu, når punkterne er så tæt sammen nu. Der er en bombe derovre. Eller en LMG-skyt derovre. Ja, vi løber bare helt venstre og kommer venstre. Åh! Oh. Åh. Oh. Op med dig, mate! Ja, jeg ved ikke om man... Jeg tror lige, man skal løbe lidt out of bounds her, så kan du komme om bag dem. Åh, man møder selvfølgelig en. Men jeg har bare brug for mere smoke. Jeg smoker den. Yeah. Yay. Har du en ting? Nå, okay, jeg reviver en. Lige meget. Irriterende. Okay, vi har lavet en dobbelt arm igen her. Ja, de må lige tage sig lidt sammen. Det er jo fordi vi var holdet passivt, så de har ingen chance. Way? Det er bare at give dig noget liv i stedet for, hvis det var dig der. Nå, nu kan du revive. Åh, oh, de har sgu taget af. Jeg kommer. Op med dig, mate. Jeg overhovedet fik ham der, det er sindssygt. Åh. Au. GG. Well played, man. Vi ligger da sådan meget solidt op i toppen af scoreboardet der. Det kan jeg godt lide. Yeah. Yeah. Og så er vi ikke engang B-squad. Nej, vi også kun to. Det er også hårdt, når man kun er to. Ja, vi fik en eller anden kartongen. Nede i bunden der. Som også lader sig egentlig ret fint egentlig. Det er sgu ikke helt dårligt. Jeg lavede en 25-2, du lavede en 29-3. Could be worse.